Asylsøgere tilbringer i gennemsnit 3 år og 2 måneder i det danske asylsystem. Men mange har siddet der i over 6 år. Livet går med at vente, uden muligheder for at bevæge sin egen situation. Mange har intet vel, fordi det land, de kommer fra, nægter at tage dem tilbage. Hundredvis afvist asylsøgere sidder fast i det danske system. I januar 2009 startede 3 kunstnere Asyldialogtanken. De 3 inviterede asylsøgere, danske studerende ved Kunstakademiet, Arkitektskolen, Den Sociale Højskole, RUC og KURA til at deltage i 2 workshops på Center Kongelunden og Sandholm. I alt ca. 50 personer deltog, og der blev talt farsi, kurdisk, arabisk, dansk, engelsk, fransk med mere. Dialogen mellem danskere og asylsøgere blotlagde, at asylsøgerne belastes hårdt på 3 områder: tvungen isolation, fattigdom og handlingslammelse. ADT erkendte, at løsningen på fattigdom er at tillade asylsøgerne at arbejde, hvilket vil kræve en lovændring. Derimod er isolation og mental handlingslammelse 2 forhold, som ADT påtog sig at ændre her og nu. ADT besluttede at arbejde videre med 2 projekter. Det første var Trampolinhuset, et brugerstyret kulturhus for asylsøgere, danskere og alle andre. Huset vil tilbyde en lang række aktiviteter, der skal nedbryde muren mellem asylsøgere og danskere. Ordet trampolinhus kommer af, at man på en trampolin kan få en masse energi, hvis man selv tager initiativet. Det andet projekt er Vis-a-vis. En avis skriver af asylsøgere og danskere. Vis-a-vis er fransk og betyder ansigt til ansigt. Ideen er, at asylsøgere får et tilråd. Det gør det formuligt for dem. Bare præmiserer at fortælle danskerne om livet i centrene. Avisen sælges på gaden i København og fra caféer og kiosker. I marts 2009 lånte vi Kunstakademiets galleri for at teste vores idéer og de metoder, vi havde udviklet. Antallet af gæster vidnede om et reelt behov for en unik social platform som denne, der tillader selvorganisering, brugerstyre og integration. På baggrund af forsøget har vi dannet et klart billede af, hvad et permanent trampolinhus skal indeholde. De daglige aktiviteter i huset bliver advokatbistand, mentornetværk, avisredaktion, sprogkurser, læseklubber, cykelværksted, frisørsalon, madlavning, café, tegnekurser, børnepasning og meget mere. Lærerkræfterne findes blandt brugerne, som kan lære hinanden meget. Danskerne og asylansøgerne skiftes til at give og tage. Desuden arrangeres debat- og musikaftener, loppemarkeder, guidede ture til asylcentre, sommerlejre og andre lignende events. Trampolinhuset vil også kunne lægge lokaler til relevante foreningers arrangementer. Asylsøgere og danskere er på den måde fælles om at være gæster og værter i trampolinhuset. Alle har noget tilbudt fællesskabet. Vi betragter den enkeltes erfaring, kultur og historie som et aktiv for trampolinehuset. I stedet for at fastholde en asylsøger i overforrullen, spørger vi dem om hjælp. Til at skabe en inkluderende social platform, det bygger på gensidig respekt, værdighed og handlemulighed. Integration foregår hver gang 2 mennesker med forskellig kulturel baggrund oplever et meningsfuldt møde i gensidig respekt. I trampolinhuset skaber vi et socialt rum, hvor dem og os problematikken er opløst. Brugerne træder i karakter som kreative og generøse individer, og den fremmedgørelse, vi ellers oplever over for hinanden, forsvinder. ADT er partipolitisk neutral. Det skal være plads til enhver politisk observans i huset. ADT blander sig ikke i asylpolitik. Man går ind for at integrere asylsøgere i det danske samfund, mens der sag bliver afgjort. Uanset hvorfor det er her, skal asylsøgere have mulighed for at virke i samfundet i den tid, det er her. At opnå ligeværdighed mellem folk med så forskellige forudsætninger og rettigheder er en tidskrævende proces. Vores erfaring er, at det lykkes bedst ved at sætte tempoet ned under diskussioner, arbejde i små grupper, insistere på kunsten at lytte, på gensidig respekt og ved at fordele ansvaret. Det mobiliserer en masse individuelle kræfter for fællesskabet. Nogle har penge, andre har ingen, men masser af tid at give af. Når huset er gratis, mister pengene deres værdi, og det bliver lettere at føle sig ligeværdig uden en øre på lommen.
men det er faktisk et eftertragtet privilegium at kunne betale for sig selv. Derfor er der fri transport til og fra huset for asylansøgere, mens resten fungerer efter betal hvad du kan-princippet. Ryggraden i ADT udgøres af ca. 150 frivillige asylansøgere danske. De arrangerer de fleste af trampolinehusets aktiviteter. De kommer og går i huset og byder i med projekter og idéer, når behovet opstår. Det er stor udskiftning i gruppen, da asylansøgers status er usikker. De frivillige ADT har stiftet den selvejende institution Asyldialogtanken, som tegnes af en bestyrelse på 16 personer. Blandt disse er der forhenværende asylsøgere og ADT-aktivister, men også en række prominente danske borgere med kontakter i erhvervslivet, medieverdenen, kulturlivet med mere. Formålet med bestyrelsen er at rejse penge til huset. En kreativ leder og en sekretær står for den daglige ledelse og kontinuiteten i trampolinhuset. De sørger for god kommunikation mellem alle slags brugere og publikummer. De koordinerer de frivilliges aktiviteter og sørger for dynamisk programlægning af ugentlige aktiviteter og enkeltstående events samt fundraising. Der er 3 store faste udgifter, som trampolinhuset søger offentlig og privat støtte til at dække. Den første er udgifter til Movia-klippekort, så brugere fra asylcentrene kan komme for at skabe og deltage i aktiviteterne. Den næste er husleje og faste udgifter. Den tredje er lønninger til daglig leder og sekretær. Det er trampolinhusets drøm med tiden at blive økonomisk uafhængig. Vis-a-vis er en del af strategien for at opnå dette mål, i det overskud fra salget går til aktiviteter i trampolinhuset. Støttearrangementer i huset kan indbringe løbende indtægter, ligesom caféen forventes at skabe et overskud, som kan understøtte en række aktiviteter. Muligheder for at definere sig selv. Tredje i karakter bliver respekteret. Chancer for at ruste sig mentalt og forberede sig. Hvad enten der er til et liv her eller hjemsendelse. At blive en del af en brostyret social forening. Det fungerer i det danske demokrati. Asylcentrene gemmer på en ubrugt ressource, som kan udnyttes. Men når der bliver banket på døren, er det vores alles personlige ansvar at lukke op og byde indenfor. Indenfor stiller den nye situation krav til begge parter, men giver også nye muligheder. Trampolinhuset skaber venskaber og kendskab til folk fra andre kulturer og åbner verden for danskerne.